rock, y'all. Non-stop, y'all. To the beat, y'all. The body rock, y'all. So let's rock, y'all. Non-stop, y'all. Ja, mit navn er Ole Møgdahl, hverken mere eller mindre. Ikke Svend Pænt eller Jørgen Møgdahl, men Ole Møgdahl. Jeg vil gerne have, at du husker det. Jeg håber, du er stolt af dig selv. Nå, hvad mindre med det? Ja, jeg håber virkelig, du har fået det, som du vil have det. Ja, hvad tænker du på? Ja, jeg er Brødren Olsens personlige manager, og jeg har en hønerpluk med dig i den anledning. Nå, hvad tænker du så på? Må jeg spørge min ting, hvad har de to flinke fyre faktisk egentlig gjort da? Hvad for nogle flinke fyre? Brødrene Olsen. Jo, om du snakker med nogen Brødrene Olsen. Hvad præger du om? Nej, men du har ødelagt deres muligheder for en fortsat stor karriere i udlandet. Hvad er det for noget æble her på? Nej, det her, det drejer sig om det store Melodi Grand Prix i lørdags. Ja. Og jeg har fået rapporter om, at du har stemt ikke mindre end 1700 gange, altså 1700 gange via din sms, på Save Your Kisses for Me med Brotherhood of Man. Hvad for noget? Ja, og det var netop lige nøjagtigt de stemmer, der gjorde, at Brødrene Olsen ikke kom med i finalen. Ja, Michelle, du stemmer på nogen Brødrene Olsen. Hvad er det for noget dumt præg at høre på? Brotherhood of Man. Brotherhood, min bare røv, siger jeg bare. Hvorfor gjorde du det? Jeg kraftedemmer dig, du stemmer på nogen. Hvad er det for en original mand at ringe på den måde, han? Jeg kraftedemmer dig, hver gang stemmer på Brødrene Olsen. Noget, som jeg tror, jeg så. Nej, du har ikke stemt på Brødrene Olsen, det er det, jeg siger. Du har stemt på de andre. 1700 gange. Jeg har overhovedet ikke stemt på nogen som helst, men hvad er det for en original der? Hvem fanden biler du der, ringe på den måde, han? Prøv lige at høre her. Det er jo Danmarks Radio, der siger det. Og de taler jo altid sandt. Ja, de kraftedemmer fuld af løgn, mand. Hvad er det for noget pis? Jeg er jo rundt med, at der hver gang stemte den ene eller anden støj. Nej, men det er altså din skyld, at Brødrene Olsen ikke triumferede at komme med i finalen. Det præger, men derimod fik bare røv og trut i, ikke? De manglede nemlig blot 1698 stemmer i at komme i finalen. Hvem snakker jeg med? Det vil jeg godt og jeg kan godt fortælle dig, at Noller har været utrystig lige siden. Jeg vil godt vide, hvem jeg snakker ikke med. Ikke engang en Schwarzwalder Kirschtorte kan trøste ham. Du, hvor er vi så hen? Nu vil jeg godt vide, hvem jeg snakker med, for det her, det skal mails til politiet. Ole Møgdahl! Ja, og det telefonnummer, ikke hvad er det? Ikke Svend Bent eller Jørgen Møgdahl, men Ole Møgdahl, det vil jeg gerne have, du husker. Og hvad er det for... Hvor kommer du fra? Ja, jeg ringer, jeg er deres manager. Jamen, Og nu har du altså ødelagt en kæmpe karriere for Brødrene Olsen. Hvad er det for noget dumt prik? Jeg har kraftedemmer dig hver gang sms'er eller noget som helst. Jeg har også rapporter om, at du har talt dårligt om Olsens... Overfor alt og alle, og brugt ord som møgøer, spasser og fupbrødre. Og jeg sagde ikke det. Det har du gået rundt og sagt, ja. Og du konsekvent refererer til deres skønne, skønne vindermonologi som Fly on the Wings of Lort. Men hvor er vi henne, må jeg nok spørge om. Du skal da være patriot og stemme på de danskere. Ved du hvad, du? Ved du hvad? Du kan stoppe af fingeren skrot op i røven. Det er det givet også land at høre på, for jeg har overhovedet hvert gang sendt sms'er eller noget som helst på det der. 1700 sms'er har du sendt. Hvor meget? 1700. 1700 sms'er har du siddet og sendt lørdag aften. Nej, det var jo kraftedeme, mand, det du. Hvad? Nej, nej. Du er landsforræder, kan man godt kalde det. Fra hvilket nummer er der sendt sms? Hvad for noget? Fra hvilket nummer er der sendt sms? Hallo? Fra hvilket telefonnummer hvorfor går du op i falset? Hvad siger du? Hvorfor går du op i falset? Ja, så hvad telefonnummer er sendt på? Nej, nu må vi jo holde sammen, ikke? Det. Ellers bliver det jo bare Johnny Logan det hele, ikke? Kan du nu lige fortælle mig, hvad telefonnummer er det, blev sendt på? Har du øvrigt hørt, at Johnny Logan, han skal kun optræde med benskin? Kan du så fortælle mig, hvad telefonnummer er sendt på? Hvad for noget? Hvad telefonnummer? Nej, jeg har fået det fra Danmarks Radio. Ved du hvad? Det, jeg prøver at fortælle dig, er, at Johnny Logan kun optræder med benskinner, fordi Jørgen Mylius flere gange... Godmorgen, Røg. Hvad? One, two, three, and to the four. Easy motherfucking E with the chrome.